Efter mange års brug kan et køkken af egetræ opleves som mørkt og slidt. At skifte køkkenet ud er en besværlig og kostbar affære. Og heldigvis findes der et alternativ. Hvorfor ikke få en helt ny stil med nogle strømaling? Før du går i gang med at male dit køkken, er det en god idé at lave en plan, så tingene bliver gjort i den rigtige rækkefølge. Sørg for, at du har plads nok til at kunne bevæge dig rundt i rummet. Malearbejdet er også meget nemmere, hvis døre og skuffer ligger på et stabilt underlag. Vær også opmærksom på, at de ligger i den rigtige højde, så du får en god arbejdsstilling. Fjern grebene på alle skuffer og låger og alle hængsler. Vask med Jotun husvask, som fjerner alt fedt og snavs, og lad det tørre. Derefter sliber du let med sandpapir for at fjerne lak og træfibre, så du får en fin og glat overflade. Det er vigtigt at være omhyggelig med forarbejdet, især der hvor håndtagene har siddet. Her sidder der ofte fedt fra hænder, og det kan give skjolder i den nye maling, hvis du ikke er omhyggelig med at fjerne alt fedtet og bagefter sliber godt. Fjern støvet med en mikrofiberklud. Nu er alt klart til forarbejdet. Først grunder du med et strøg Jotun Universal Hæftgrunding. Hvis du har et køkken af ubehandlet fyrretræ, skal du bruge Jotun knast- og spærregrunding. Brug gerne en rulle til arbejdet og efterstryg med en bred pensel for at få en jævn overflade. Grundingen giver en god hæftning for malingen og er med til at gøre underlaget mere jævnt. Når grundingen er tør, pletspartle småskader med Jotun spartel til træ. Sørg også for at spartle de gamle skoehuller, hvis du vil have nye greb sat på. Overhold den tørretid, der står på emballagen, og slib lidt. Fjern slibestøvet med en bred pensel og en mikrofiberklud. Hvis du skal male ubehandlet fyrretræ, bør du grunde med et lag Jotun knast- og spærregrunding for at isolere gennemslag fra knaster. Som slutbehandling påfører du 2 strøg Lady Supreme Finish i den ønskede glansgrad. Malingen påføres med en rulle til glatte underlag og efterstryges med en bred pensel for at få malingen til at flyde pænt ud. Følg træets længderetning. Når malingen er helt tør, vender du lågerne og maler dem på den anden side. Brug gerne en pensel til detaljer og kanter på skabene. Skufferne males på samme måde med en pensel til kanterne. Pas på, at du ikke lægger for meget maling på, og sørg for at stryge den godt ud. En lille vinduespensel er praktisk for at kunne komme til overalt. På de større flader er det bedst at bruge en rulle og efterstryge med en pensel. Det er en fordel at arbejde i et jævnt og effektivt tempo for at undgå synlige overgange. Når det første lag er tørt, sliber du let med sandpapir og fjerner støvet. Dette giver en ekstra fin og jævn overflade. Det er nemt at lave mærker i ny maling, så det vil være smart at vente et par dage, inden du monterer køkkenet igen. Til møbler, døre og lister anbefaler vi Lady Supreme Finish, der giver en ekstrem slidstærk og smuk overflade. Fra et mørkt og slidt køkken til et lyst og moderne. En total forvandling, kun med lidt maling. Gå ind på jotun.dk for at bestille farvekort og få gode råd og inspiration.